Så kører vi. Ja. Vi har fået fat på Reza. Hej til dig. Ja, hej. Og du er jo også en af dem, der arbejder her på Abelhus nu. Du har jo også en tidligere baggrund på aktivitet fra Frederiksberg, som nu er lukket. Hvordan var det at være der? Frederiksberg? Ja. Det var dejligt. Altså, vi havde meget stort plads. Jeg har også tænkt på, at det var et sted med 1.700 kvadratmeter i den antal bord, som der er her. Men nu vi er pludselig på en, som der er næsten knap halvdelen, ikke også? Det er 200 eller andet kvadratmeter. Ja. Ja. Så selvfølgelig, det kan man mærke, ikke også? Har det været frustrerende for dig at skulle flytte? Frustrerende, fordi man havde ikke tid til forberedelse. Det har været vanskeligt, så man skulle lige pludselig sådan indstiller sig. Det er helt noget andet, man kommer til. Så det er noget, som at man sådan skulle lige kaste sig ud i det, og så finder ud, ikke også, hen ad vejen, hvordan man kan lige klare de der problemstillinger, som også. Du har jo en anden baggrund end dansk. Det kan man jo høre på. Eller hvor er det, du kommer fra? Jeg er fra Iran. Iran, ja. Hvordan har det så været for dig at komme til Danmark og være pædagog? Det er en kæmpe omvæltning, ja. Det er helt noget andet. Men altså, jeg kunne også sådan bruge det i min baggrund, ikke også? Fordi efterhånden det er så mange kulturelle. Ja. Så også jeg kunne bruge sådan min baggrund til at sådan bedre forstå deres altså, kultur og deres traditioner og den måde, de lever og sådan, som de tænker, ikke? Så det har været sådan en stor hjælp at arbejde som kulturværende, ikke også? Har du nogensinde fortrudt, at du har taget arbejde som pædagog i Danmark? Fortrudt sådan? Jeg har ikke sådan fortrudt på den måde, men jeg er lidt skuffet, man kan sige, ikke også? Jo. Sådan, fordi sådan, den uddannelsesstik, som det giver omsorg til de svage, ikke også? Altså som mit arbejde er, ikke også? Men nu med forhånd, man kan sige, det bliver så meget nedskæringer og sådan noget, ikke også? Så man kan næsten ikke komme rundt omkring eller fordybe sig i hver enkelt. Så det er sådan lidt skuffende, ikke også? Sådan man lige sådan oplever det, ikke også? Og så det, hvordan det har været og hvordan det er nu. Men nu er du så flyttet med herop på Abelhus, hvor I så, som du selv er meldt ind på, har fået noget mindre lokaler til det samme antal brugere. Har det ikke været svært for jer? Jo, selvfølgelig det har været svært, ikke også? Selvfølgelig det har været sådan mange sådan problemstillinger. Som fordi sådan, vi flyttede det herop, ikke også? Sådan, det var en helt anden personal, som arbejdede med senioranskede, ikke også? Som vi kendte ikke dem ret godt, sådan, som vi skulle også få det til at fungere, vi skulle få vores daglighed til at fungere sammen med dem, ikke også? Så det var mange problemstillinger, men vi har løst den hen ad vejen, ikke også? Altså, det handlede om kommunikation, og hvem er det, jeg har ansvar for hvad, og hvem skal man kommunikere med, ikke også? Altså, Så efter dem, så de flyttede ud, så det kommer andre ind, ikke også? Så det er også det, altså, hvor dem man kan lige få det at fungere med det tidligere kollegier også, ikke også? Det er på andre, en anden omgivelse. Hvad er det sidste? Hvis du kunne få et ønske op, hvad vil du så ønske dig? Hvad vil du ønske mig? Altså, at få bedre normal på arbejdspladsen. Fordi lige nu, vi er 16 bruger. Jeg synes, det er sådan, og så vi får ikke vikarer, når det er sygemænd eller ferie, og sådan, så man står lige pludselig lige med sig. Jeg synes, det er et kæmpe stort ansvar. Ja, men mor. Og min ønske, det er at få bedre normalt. Det vil vi sige tak.